Diablo sender i dag live med sommershowet her fra 5700 Summer, der jo for alvor skydes i gang i dag. Og vi har placeret os lige nede foran Scala, og vi har udsigt til Krøyers Have, hvor den helt store scene er blevet sat op. Og Lars, det er jo dig, der er en af ankermændene på projektet her. Det er jo andet år, der er 5700 Summerfestivalen. Hvordan startede det egentlig sidste år? Det startede egentlig med, at vi jo havde den her coronapandemi, som nogen måske har hørt om, og kommunen gerne ville genstarte Svendborg efter et svært år. Og Anja fra Svendborg Event og Claus Bjerregaard fra Borgerforeningen og jeg satte os sammen om at se, om ikke vi kunne bruge et gammelt skuffeprojekt, der hed Baggårdsfestival, til et eller andet. Og det endte så ud i det her med små koncerter rundt omkring i byen og så videre, som nu i år er blevet en lille smule større, og der kan være stående gæster og lidt flere publikummer. Og ligesom man kender det fra så mange andre festivaler, ja, så er der også sådan forskellige scener. Og vi står altså lige her ved Krøyers Have, man kan sige, der for alvor bliver gang i den, men det er der også for eksempel over i Saks Have. Ja, det er korrekt. Vi har både scener i gang her i Krøyers Have, vi har i Saks Have, vi har oppe i Riberskov oppe i Harmonien, der er koncert nede på Frederiksøen. Så er der faktisk også adskillige koncerter rundt omkring i byen, som er gratis. Der er også koncerter, som bevæger sig rundt i byen faktisk, som sådan en parade, der blandt andet skal på popcrawl senere og besøge de forskellige værtshus. Så der bliver god stemning i byen. Og udover musikken, ja, så er der altså også en masse andre kulturelle aktiviteter, der er med til at forme 5700 Summer. Jeg skal alle erkende, jeg er glad for, at det ikke er mig, der arrangerer, for det har været noget af en omskiftelig tid, jeg har været nede. Det startede med, at det hele skulle være sidekoncerter, og der var faktisk udsolgt til nogle koncerter, men så blev reglerne jo lavet om, og nu er der plads til mange flere, så på nær Loftshop og Carl Emil-koncerten, så er der faktisk stadig billetter. Der er billetter til alle koncerter på nær de to, du nævner, og det var jo sådan, så nogle af dem blev meldt udsolgt, men restriktionerne blev så lempet siden, og dermed har vi faktisk næsten dobbelt så mange billetter, som vi troede, vi havde. Så der er rig mulighed for stadigvæk at kunne komme ind og se koncert. Og det er sådan, at man skal følge med på jeres hjemmesider i programmet, fordi nogle af koncerterne er ståkoncerter, men der er også stadigvæk sidearrangementer. Ja, og udover det, så har vi jo også været nødt til at flytte nogle enkelte koncerter, også tidsmæssigt, blandt andet i aften, hvor James Brown er flyttet fra kl. 8 til kl. 22. For at tage hensyn til mange af de andre kulturtilbud, der er i byen, der er både Rottefeldt, der skal tages hensyn til, der er opera og en masse andet. Jeg ved ikke, om det nærmest er et frækt spørgsmål, men jeg bliver altså nødt til at stille det, Lars. Alle de artister og optrædende, der er på programmet, hvad glæder du dig selv allermest til at se? Jeg tror, jeg personligt kommer til at hygge mig rigtig meget søndag eftermiddag med Jonah Blacksmith, hvor man kan få lov at sidde til den koncert og bare tage det ind. Det er et fantastisk band, og der er også billetter til den, hvis man gerne vil opleve det. Og så er vi for alvor i gang. Musikken startede i går, og for alvor sådan gang i festen oppe i Krøyers Have også i dag. Nu er vi for alvor i gang med 5700 Summer. Vi sender jo live her fra 5700 Summer Festivalen, hvor solen skinner noget så smukt ned over os lige nu. Og nu har vi fornøjelsen af at byde velkommen til Søren fra Patina. Var det sødt at kigge forbi? Tak. Jamen selv tak. Dejligt at være her. Vi skal jo snakke meget mere om jeres optræden, der er en af de sidste, nemlig lørdag den 31. Men først, hvad er dit forhold til 5700 Summer? Jamen mit forhold er jo, at da det blev braget op sidste sommer, ud af det blå, mens alting var lukket ned, der var jeg en heldigvis så tak nemlig for at være i Svendborg, da det hele foregik. Så jeg var faktisk hernede hele ugen og kunne ligesom se, hvordan at det lokale miljø blomstrede, både selvfølgelig inde på de forskellige scener, men også i det lokale bybillede. Og der bliver man jo glad som svendborgenser, når man kan mærke, at der pludselig er nogle andre dialekter, som også fylder bybilledet og som støtter den lokale kultur. Nu er I jo rundt med Patina i hele Danmark. Jeg ved, at den her uge har der vist 5 koncerter, der skal fyres af. Hvordan vil du vurdere sådan Svendborgs musikliv i forhold til, det er jo svært, men der, hvor I ellers kommer rundt? Jeg synes, at der er rigtig meget god musikkultur i de andre danske byer også. Nu bliver man måske også lidt lokalt patriotisk og synes, at Svendborg er et helt fantastisk sted. Men jeg tror, at der, hvor Svendborg har sin største styrke, og som mange også er enige om, er, at vi er ikke bange for at samles om musikken og ture at stå i flok og skabe noget stort. Det er 5700 Summer jo et rigtig godt bevis på, at der er nogle forskellige lokale aktører, som er gået sammen og som har skabt et koncept, som virkelig er kommet til sin ret. Og det er derfor, Svendborg er noget særligt inden for musik. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, nu er jeg optrådt på mange store scener, men er det sådan lidt mere nervefremkaldende, angstprovokerende, det der med at optræde på hjemmebanen, hvor far, mor og fætter og onkler og alle dem, man har gået i skolen med, skal se en? Ja, nu er det sådan, at min kære mor og far, de
de er også rigtig gode til at komme ud de andre spillesteder. Så vi er vant til, at man står og kan se kære familie nede bagved. Men det er klart, at nu spillede vi i sidste uge i Tivoli inde på plænen, og det var jo en kæmpe stor oplevelse. Men jeg tror, at vi alle sammen har haft en ret stor fornemmelse af, at braget den 31. juli inde i Krøjers Have, det skal virkelig stikke helt af. Og det er vi mange, der glæder os til. Søren, jeg ved udover, at du selv skal stå på scenen, så skal du også ind høre noget musik. Det er noget med Lord Siva i aften. Lord Siva i aften kunne jeg godt lokkes til, tror jeg. Jeg skal ned og høre Barcelona i morgen. Og hvis jeg kunne, så ville jeg jo naturligvis også gå ind og høre Folkeklubben på tirsdag, tror jeg, de spiller. Fantastisk liveband. Jeg har desværre ikke i løbet af ugen, fordi vi skal ud og spille selv. Men jeg vil virkelig opfordre alle, der lytter med, som ser med, til at lige tjekke programmet ud, for der ligger nogle rigtig, rigtig gode musikalske oplevelser. Så er det lige heroppe bag mig, at Søren og de andre medlemmer fra Patina skal fyre den af næste lørdag og næsten lukke ballet af her fra 57.00 sommer. Ja, foran os venter altså 9 dage med masser af kulturelle oplevelser og musik på drengen her til 5700 sommer. De oplever naturligvis en del af det hele. Vi sender live herfra med sommershowet. Det er fra kl. 10 til 14. Diablos OB-vogn er igen på farten. Du lytter til Diablo Live.